God aften og velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. Vi har fået lov til at komme ud af studiet i dag og taget på besøg hos en spændende ung kunstner, som bor inde i huset her bag mig. Så kom med indenfor og hils på Cecilie Kaas Jørgensen, som både er billedkunstner, keramiker, illustrator og meget andet. Cecilie, du er både billedkunstner og keramiker, illustrator. Og hjemmehjælper. Men hvad synes du er mest, hvis du skal sige det? Så er jeg helt sikkert mest tegner og keramiker. Det er det, der det allervigtigste for mig. Det er sådan mit hovedjob, hvis man kan sige sådan. Og er det vægtet lige meget, tegner og keramiker? Altså det vil jeg sige, det er, nu har jeg arbejdet mest med tegning her, især de sidste 2 år, har udviklet min tegning rigtig meget. Men det føles ad, og det har lige stor værdi for mig, keramikken og tegningen. Vi sidder her i dit atelier i dit hyggelige hus i Nexø. Og du er ikke født her på Bornholm. Hvornår kom du til Bornholm? Jeg kom til Bornholm i 2008, da jeg kom ind på Danmarks Designskole. Det der hed Glas og Keramikskolen før i tiden. Er bare blevet her lige siden. Og det har været en helt naturlig ting at blive herovre. Der er faktisk mange på skolen, som bliver hængende, når de først har taget uddannelse. Ja, det er der. Det er også et ideelt miljø, kan man sige, for kunstneriske sjæle. Vi har naturen, og vi har en ro og en fred, synes jeg, som skiller sig ud fra, hvordan livet var på Sjælland. Så det er sådan helt ideelt. Og man kan også få et godt byhus til pengene. Det kan man. Mm-hmm. Altså, jeg sidder billigt. Jeg elsker udkants Danmark, og så det er ret skønt alt sammen faktisk. Det er dejligt at høre. Mm. Så men du vidste allerede tidligt, at du skulle noget med noget kreativt, med at tegne, lave keramik. Ja. Det gjorde jeg. Det har aldrig rigtig været et valg. Det har altid været sådan helt naturlige ting, fra da jeg var lille. En rigtig god ven af mig, et menneske, jeg elsker meget højt. En keramiker, der hedder Ingeborg Vestenholz. Hun såede ligesom et frø i mig dengang, og så har det bare groet lige siden. Hvor er det, du voksede op henne? Jeg voksede op på Stevns i Bøgeskoven på Sjælland. Var rigtig meget alene i naturen som barn, skoven og stranden, og har fået sådan tæt forhold til naturen gennem min opvækst. Så du skulle være afsted tæt på naturen også stadigvæk? Det skulle jeg. På en hånd. Men når vi ser på, nu vi sidder for en af dine rigtig flotte billeder her, så er det jo ikke sådan, sådan den brølende hjort ved Skovsøen natur. Altså, men vi finder stadigvæk naturen i dine værker. Kommer den ind? Jamen altså, jeg er meget fascineret af mærkelige planter og underlige skabninger og undervandslivet og koralrev og sådan nogle ting. Det sort-hvide, altså det grafiske, det er en meget skulptural måde at udtrykke sig på, så man kan sige sådan, for mig, det er sådan en form for organisk arkitektur, hvor jeg ligesom kan bygge det op på en måde, som er tilfredsstillende for mig, hvor jeg kan kontrollere det. Hvis du skal opbygge sådan et billede, hvordan kommer du så i gang? Altså har du lavet en skitse først, eller hvordan kommer der sådan et stort billede frem? Jeg laver helst ikke skitser. Fordi jeg har lidt svært ved at lade en skitse være en skitse. Så jeg starter bare i et hjørne, ja. Og så bygger jeg bare op og kører på. Og så, hvad maler du med? Jeg maler med det her malet med Posca, som er en tusch med flydende akryl. Hvor jeg jo så kan beholde det tegnemæssige i det, frem for hvis jeg nu bruger pensel. Det kan man selvfølgelig også, men Posca er helt fantastisk. Ja. Mm. Så hvad så er alle de her væsener? Altså, så kommer de til dig, mens du tegner? Jeg starter op i hjørnet.
Ja, altså meget af det, jeg elsker at arbejde spontant og impulsivt. Selvfølgelig har jeg et stort bibliotek af former og strukturer i mit hoved, som jeg har samlet. Jeg har rejst rigtig meget og har set alt muligt mærkeligt forskellige slags natur. I Australien og Skotland og Grønland og drypstenshuler i Tyrkiet og sådan noget. Det har jeg sådan samlet det hele ind og bruger det. Men det skal helst omformuleres. Det skal helst lige igennem sådan en personlig et eller andet, ikke? Og har du også, altså, har du også været ude at dykke? Jeg har snorklet på Filippinerne. Ja. Det var helt fantastisk. Så tager du en masse fotografier og tager med hjem også? Altså dengang, der tror jeg ikke, jeg havde, eller der, jeg ved ikke, om der var undervandskamera dengang. Men jo, jeg har et kæmpe bibliotek af billeder fra alle mulige steder. Men der, du maler så også og tegner dyr og havdyr, der mere ligner nogen, som er i virkeligheden. Ikke? Vi har nogen om her på den anden væg, hvor der er sådan genkendelige fisk og hvaler. Hvad er det med de der fisk, og hvad er det, der fascinerer dig så meget? Jamen, det er nok den der mangfoldighed af mærkelige dyr og væsener, og hvordan man ligesom kan... Jeg kan godt lide at tage udgangspunkt i noget, som allerede eksisterer, og så bare sætte det op på en måde, så jeg kan få alle mine små strukturer med, og igen det der grafiske univers. Og så holder jeg bare utrolig meget af verden under havet, havdyr. Jeg synes, fisk er super interessante. og hvaler, og... Så. Tænker du på dit publikum? Altså, hvem der skal se det, når du maler? Ja, det gør jeg. Jeg tror på, at de fleste mennesker, de har masser af fantasi. Det er jo tit, når vi bliver voksne, så efterlader nogen fantasien lidt i baggrunden, ikke? Men jeg kunne da godt tænke mig, at folk de kom tæt på, eller fik lyst til at komme tæt på, og måske dannede deres egen lille historie. Maler du kun i sort og hvid? Nej, ikke kun. Men det er lidt dit kendetegn. Ja. Og nogen kan måske også kende dine ting fra, du har været optaget på den censurerede på Svanikegården i hvad, 4 år i træk eller sådan noget, ikke? Jo. Så der er måske også nogen, der kan genkende dine billeder, før de genkender dig. Fordi at det er jo umiskendeligt en Cecilie K's her, ikke? Ja, det håber jeg da. Ja. Men, men du laver også du laver også billeder med farver på? Det gør jeg. Jeg har jo opdaget farven, kan man sige, her ikke inden for måske de sidste, ja, det ved jeg ikke, et par måneder eller sådan noget, hvor jeg virkelig er blevet interesseret i og gerne vil lave noget mere med farve. Også i de store formater? Ja. Ja, fordi jeg ved, du laver noget akvarel. Jeg har nogle liggende. Måske skulle vi lige handle over. Skal vi ikke lige tage ham med? Jo. En grave. Ja. Igen også et fabeldyr, som også er inspireret af den virkelige natur. Ja. Du kan godt lide historier og fabler. Ja, jeg elsker historier. Den gode historie er vigtig. Det synes jeg. Skal starte med den her så. Hvad er det for en historie så? Jamen det er sådan en lille svævende verden med svampe på, som bare svæver rundt og lyser op. Og så er der nogle forskellige jordlag. Ja. Og nogle rødder. Og, ja, det er sådan det. Ja, der er vist også nogle næsten skrabbe farver. Meget skrabbe farver, ikke? Der er meget gul og rød og pang, pang, pang. Ja. Så det er noget helt andet, kan man sige. Er det sådan lidt baobab-træer? Ja, det kan man da godt sige, faktisk. Det er egentlig sjovt, at jeg elsker baobab-træer, så det... Ja. Igen, den der lidt specielle natur. Meget glad for at lave landskaber og sådan noget. Mm. Men skaber jo også sådan nogle, som du selv siger, nogle eventyr-universer. Men du illustrerer faktisk også, vi kan lige se en af dine fine poetiske ting her.
Ja, den er fra... jeg var i Spanien med min mor, og så var vi ude i en kaktusdal og havde slæbt akvarelfarver med og sad derude på nogle klipper, og det var helt fantastisk. Ja, for det er så mere, hvad hedder det, naturen, som, ja, det er meget realistisk, ikke? Det er malet efter. Men du siger, du sad der med din mor? Ja, det gjorde jeg. Ja, vi var på ferie, så havde vi taget malersager. Men din mor også kunstner? Ja, det er hun. Hun maler. Har du har endda udstillet sammen med hende, eller været med i en à la kunstrunde? Ja, der er jo det, der hedder åbne atelierdøre på Sjælland, hvor min mor er med, og så var jeg med som gæstekunstner hjemme hos hende. Så du var flyttet herover? Ja. Ja. Mm-hmm. Så nu vil lige inde og nævner kunstrunden. Så du var jo også en af dem, der var med tilmeldt kunstrunden. Fordi normalt, vi sidder her i dit atelier, og du bor i et hus midt i Nexø. Men du har ikke normalt åbent værksted. Men det havde du under kunstrunden. Ja. Kom der nogen? Det gjorde der. Der kom rigtig mange. Ja. Jeg tror, der kom omkring 83 i løbet af de der dage. Så jeg var meget glad, og det var dejligt, og folk var søde. Og jeg synes, det var en rigtig god oplevelse. Jeg vil gerne være med næste år. Og dem lukkede du så ind. Du havde noget i jeres garage og nedenunder i dit værksted dernede. Ja, garagen er lavet om til galleri. Ja. Og jeg skal også have fortsat med det og på en eller anden måde få gjort det sådan, så jeg kan holde åbent noget mere. Ikke? Solgte du også noget? Ja, det gjorde jeg. Jeg solgte noget hver dag. Ja, dejligt. Ja, det var dejligt. Men du er jo... selvom du har indtil flere uddannelser inden for det kunstneriske, så har du været nødt til at tage nogle andre fag ind for at ligesom kunne overleve økonomisk. Ja, det har jeg. Jeg er opvasker ude på Balka Søbad, og jeg gør rent ude på Duodde Badehotel. Og har droppet, altså jeg er uddannet social- og sundhedshjælper, men det har jeg droppet. Det er super. Altså, jeg elsker mit arbejde. Det er hårdt fysisk, men så får jeg bare noget træning. Ja. Så, Men det er jo meget, du skal nå, så vil jeg sige. Vi kan vende tilbage til keramikken. Du sagde, at der var en keramiker, der åbnede øjnene for keramikkens verden. Og der gik du i folkeskolen på det tidspunkt? Jeg tror slet ikke, jeg gik i skole. Okay. Men var det ikke noget med, at du var i praktik også på et tidspunkt? Som keramiker? Jo, det er rigtigt. Det var i folkeskolen, det var helt ret i. Der var jeg i praktik hos Ingeborg Vestenholz. Ja. Jeg ser meget op til hende, det har jeg altså gjort. Og jeg vidste bare, om jeg skulle da være keramiker, jeg skulle da ligesom Ingeborg. Ja. Så, og det blev jeg så. Og den drøm gik så i opfyldelse her på Bornholm? Det gjorde den. Ja. Hvordan var det at være på den kongelige design og det der lange navn? Også kendt som glas- og kemisk eller designskolen. Ja, det var nogle rigtig gode år. Jeg har lært helt vildt meget. Var rigtig glad for at gå der. Og du har både lavet skulpturelle ting og mere brugskunst. De er selvfølgelig stadigvæk også skulpturelle, dine brugskunstting. Her kan man for eksempel få et saltkar eller olivenskål, og så sidder, men der sidder en mand i karret. Ja, han sidder og bader lidt i, hvad man end har lyst til at komme i. Hvad er det for en form for ler, du bruger? Det der ler, det er noget, der hedder 1438, som er super lækkert at arbejde i, fordi det er så smattet, kan jeg vel godt sige. Så har en rigtig god konsistens at samarbejde med. Men er det ikke sten i, er det her? Jo, der er noget chamotte i, og sådan, så det er lidt groft. Ja. Hvad hedder det? Hvor du har jo ikke decideret keramikværksted herhjemme, vel? Jeg har lavet et lille værksted nede i udhuset, der, ikke, hvor jeg laver keramik. Ja, og du har også en ovn? Jeg har en ovn, ja. Det er jo altid et springende punkt, for jeg er keramiker. Hvor skal man brænde det? Ja, præcis. Det er rigtigt. Men ellers har du ellers arbejdet på skolen selvfølgelig, mens du gik der. Ja. Jeg tænkte bare på, hvor du lavede din keramik, indtil du fik indrettet dig her i huset. Altså, hvor jeg brændte den? Ja. Jamen, både på skolen, men så er der også en dejlig netværk af keramikere her i byen. Ja. Vi er jo rigtig mange samlet her. Heidi Hense og Nynne Rosenkrantz og alle mulige folk, ikke? Jo. Og vi hjælper hinanden.
ja. Og brænder nogle gange hos hinanden. Ja. Og, så det er jo fantastisk. Ja. Er det ikke unikt for Bornholm, at der er så mange samlet på et sted, og I også gerne vil hjælpe hinanden og ikke føler som konkurrent? Det tror jeg. Jeg tror, at Bornholm er ret unik på det område. Ja. Altså, der er nogle... Jo, det tror jeg. Hvad er det her for en kagel? Ja, men altså, det er jo faktisk en søpølse. Ja. Jeg så søpølser på Filippinerne. Der, nu er den så... hvad skal man sige... Nu har jeg pyntet lidt på den, ikke? Ja, den er også noget kønnere end dem, jeg ved i tarmen, ja. I hvert fald. jeg ved ikke, jeg elsker søpølser. Det, jeg synes, men igen, det fantastiske. Er... Hvad hedder det? Vi kan se i sammenhængen, altså din undervandsverden, fabelverden. Ja, jamen det, man kan sige, det er den flade keramik, ikke? Ja. Eller, eller omvendt. Ja. Eller omvendt, ja, ja, præcis. Det... Men du har en... Ej, tør næsten ikke. Det kan du sagtens, den er meget stabil. Ja, okay. Så man kan godt. Men det er også en teknik med at bygge op af en hel masse små dele. Ja, det er det. Og igen inspireret af undervandsverdenen, søpindsvin. Ja. Ja. Og vi har også nogle, er det drypsten inspirerede ting, vi har stående hernede? Altså det kan det sagtens være. Der er masser af naturreferencer i, som jeg har hentet rundt omkring. Ikke? Altså især fra koralrev, vil jeg sige. Ja. Har du udstillet keramikken nogle steder endnu? Jeg har... haft en udstilling blandt andet på Sjælland, noget der hedder Kulturhuset. Kulturloftet hedder det. Så der havde jeg keramik med og også tegning. Og så har jeg udstillet i benmel. Her i byen? Her i byen, det er du ja. Næsten set over, ikke? Jo, jeg kan lige faktisk vinke derovre. Ja. Det er rigtigt. Nogle forskellige steder. Det kan jeg ikke huske lige nu. Nej, det... Men vi kommer helt sikkert til at se mere til dig også her på øen, det er jeg sikker på. Ja. Og så oven i alt det, du ellers også laver, så illustrerer du også. Ja. Og der er sikkert nogen, der kender den her, for den har der været en del omtalt i medierne, at Wilhelmines Ballerimer Remser. Ja. Jeg er heller ikke Bornholm. Men da den kom, og der er det faktisk dig, der har lavet. Til dig, der har lavet illustrationerne? Ja. Er det Wilhelmine på forsiden her? Nej, det er Hyllefrau. Det er Hyllefrau. Ja. Så. Nej, Wilhelmine, det er hende, der har samlet den datter, ikke? Jo, lige præcis. Men, vi har nogle, også for dig, synes jeg, karakteristiske illustrationer med rigtig, rigtig fine genkendelige dyr, men også en masse fabel. Fabelvæsener og dyr. Ja. Ja, det var sjovt. Det var en meget lærerig oplevelse. Det var det. Der har vi en kutter, der balancerer. Kan du få brugt din kærlighed til havet og vel også skibsfart? Ja. Ja, præcis. Det var dejligt. Ja. Du har en kæreste, som er bådbygger? Ja, det har jeg. Og det er jo fantastisk, at han kan have sin båd liggende lige hernede. Ja. Så det er dejligt. Så faktisk blev bygget her i Nexø i 1941, så ja, den er ligesom vendt hjem. Ja. Så det er rigtig hyggeligt. Det er en Majapytte. Din version af Majapytten. Ja. Majapytte, Majapytte, fløj, fløj, fløj. Så du laver alt muligt også dekoration. Jeg ved, du har også malet på en, der var en bestillingsarbejde, en der gerne ville have noget til at skærme for sin grimme elmåler. Ja, det er rigtigt. Det var sjovt. Og der blev jeg nødt til at bruge pensel, så det var også lærerigt. Vi skal også lige have med, der er også mennesker, der er ikke kun dyr og fabeldyr. Den ligner faktisk lidt min far. Okay. Det må være noget underbevidst. Så er det noget, du godt kunne tænke dig at fortsætte med, sådan bogillustrationer? Det vil jeg rigtig gerne. Altså ja, absolut. Jeg vil jo så gerne det hele. Ja. Du har måske ligefrem planer om din egen bog? Det har jeg faktisk. Ja.
Jeg er ved at skrive en børnebog, ja. Som jeg selvfølgelig selv gerne vil illustrere. Og, men som du selv siger, du har rigtig mange ting, du laver. Du kan også, du spiller også guitar og violin og synger. Og ja. Så, men jeg kan slet ikke forstå, hvordan du kan overkomme at have to jobs og så lave alt det her fantastiske kunst. Så du har ovenikøbet også en udfordring med, at du har en lidelse. Så, ja. Ja. Så du kan gå og falde i søvn. Ja. Ja. Ja, det hedder narkolepsi. Det er en sygdom i centralnervesystemet. Og det er et stof, som jeg enten bruger for hurtigt eller ikke producerer nok af, som regulerer min søvn og min vågne tilstand. Og det kan påvirke mig på den måde, at når jeg sidder og tegner, så er jeg pludselig ikke rigtig ved bevidsthed, og jeg er ikke rigtig klar over det, men jeg fortsætter det, jeg laver. Og så kan jeg jo ødelægge det, jeg sidder og laver. Eller jeg kan måske gøre det mere interessant, det ved jeg ikke. Men jeg har bare valgt at sige, det lever jeg med, og det er fint nok, og det er lidt hårdt nogle gange, men altså, jeg er glad for mit centralnervesystem alligevel. Så, det er i hvert fald utroligt, at du med det altså, så når at lave alt det, du gør, vil jeg sige. Ja. Jeg tænkte på, om vi ikke også lige skulle kaste et blik ned på dit værksted nedenunder, hvor jo. Du har dine farveprøver og nogle andre billeder. Skal vi det? Ja. Så går vi derned. Lad os gøre det. Cecilie, vi går ned på dit værksted. Ja. Det er her, du sidder og arbejder. Ja. Så du både tegner og laver kemik hernede? Nej, her laver jeg nok mest kun kemik. Ja. Ja. Men det er stadigvæk ja. Sådan meget sådan fint. Altså nogle gange tænker man, kemikværksteder, det er sådan nogle store steder med drejeskiver og plaske. Jamen, det er det altså også. Vil jeg sige, nu har der jo lige været kunstrunde, så har meget rent. Ja. Og jeg har brugt det som også ekstra galleri hernede, ikke? Ja. Normalt så er der ler over det hele, ikke? Ja. Så Og så har du lagt nogle af dine redskaber frem ja. Her? Ja, det er yndlingsværktøjet, ja. Der lige kom frem. Og inspirationskilder? Inspirationskilder, ja. Der er lidt af hver. Dem har jeg fundet i Australien. Og den er fra Frankrig. Den er fra Spanien. Og det er Bornholm, der ligger der. Og den her, den er også fra Spanien. Ja, det er sådan en typisk bunke fantastisk inspiration ja. For mig. Og så? Det er stempler. Så kan du stemple? Ja. Hvad stempler du? Altså, jeg tegner ind i læret først, og ja. Så brænder jeg den. Ja. Og så stempler jeg for eksempel sådan nogle her. Så det her, den er simpelthen... Ja, lige præcis. Ja. Og det bliver så til en fyrfadslysestage, som bliver sådan en lille smule transparent, fordi det er porcelæn. Ja. Så det er sådan noget, jeg laver blandt andet. Men du har også en ovn ude i garagen? Ja, det som har du jeg. Selv også kan brænde? Ja. Så hvad er det for en glasur, du bruger? Den der, det er Celadon, som er brændt i el. I en elovn. Ja. Så bliver den gul. Hvis jeg brændte den i gas, så ville den få sådan en fantastisk lyseblå. Farve i stedet for. Du tror, det kan gøre så meget, hvor varmekilden kommer fra, ikke? Jo. Den her, den er sådan næsten lidt, som om det er noget, man kan spise. Ja, det er rigtig meget appetitlig. Men den, der var nej, det var altså fyrfærdslys. Ja. Nej. Og den har sådan en meget blankere overflade. Ja, det er sådan en, jeg tror, der er titandioxid i den der glasur, blandt andet. Sådan en, der løber lidt. Ja. Og dine andre inspirationskilder her? Ja, det er en anden inspirationsmappe fuld af koralrev og det sommerfugleæg, hold da op. Der er blevet forstørret. Ja. Helt fantastisk jo. Og så tegner du og tegner og tegner og tegner. Ja, det gør jeg. Men du laver også sådan nogle små billeder? Ja. Hvor er vi kan... Vi kan se nogle fisketyper. Men dem farver du på en bestemt måde? Ja, jeg bruger nogle, der hedder Faber-Castell. Ret fantastiske tusser. Jeg kan godt lide de der lag, man kan give dem. Ja. Hvor man nærmest kan se, hvornår jeg stopper, og hvornår starter kommet, igen. Ja. Ja. Og det er nogle af dem, du selvfølgelig sælger også her. Ja, det gør jeg. Og, det er også den her, det er sådan en...
Den er et godt eksempel på noget, du kan med én streg. Ja, det er en meget streg og et simpelt par øjne. Noget. Ja, men, men fuld af udtryk er den jo. Ja. Jeg ved ikke, hvad kalder du den noget? Jeg tror bare, det er sådan en dut med øjne. En dut med øjne? Ja. Ja. Men herover har vi det, altså, også nogle af dine sort-hvide. Og så selvfølgelig igen havets frugter. Ja. Jeg er meget glad for vandmænd, ja. Obler. Ja. Ret fantastisk. Igen en her. Og så har du også prøvet at kaste dig ud i sådan noget lidt mere sådan livligt og få lavet nogle magneter. Ja, det har jeg. Det gør jeg. Ja, ja det så, er jo så lidt noget andet også, men der er men farve. Vi kan da kende. Vi kan kende dine fasoner. Ja. Jamen, det er dem, der er tilbage. De var... Ja, de solgte godt under kunstugen. Ja, det gjorde de. Ja, det kan jeg godt forstå. Så det, og det er også noget, det er sjovt at lave. Der er lige en af, så vi kan se, at det ikke er bare pjat. Det er en magnet. Det er en magnet. Upti. Ja. Tak, Heidi, fordi jeg måtte låne din dims. Så, men du kan synes, det er sjovt at lave også? Det synes jeg. Ja. Ja. Det er vigtigt for mig, at det gør mig glad, og jeg synes, det er sjovt. Ja. Det er sådan, det synes man jo ikke altid. Men. Så du er ikke sådan, at du deler op? Og det der, det er måske noget, der kan sælge, og det her, det er kunst og min inspiration? Jo, altså jeg prøver selvfølgelig på en eller anden måde, at nogle gange at dele tingene lidt op. Ja. Det gør jeg, men det kan godt være lidt svært nogle gange. Ja. Mm. Men hvis det gør dig glad at lave nogle ting, der også kan sælge, så er du jo helt af vejen. Jamen, absolut. helt sikkert. Du har meget, du har orden på dine farveprøver her også, og dine glasurprøver. Ja. Du har snakket om, at nogle af dine store billeder, du laver, det er også lidt at få kaos ned på lærredet. Er det også at skabe orden i kaos? Ja, altså med mine store tegnebilleder, der har jeg sådan kontrol, og jeg er glad for kontrol. Men dem, som jeg er begyndt at lave på lærredet nu, jeg laver normalt tegner på papir, der kan jeg ikke kontrollere det 100%, som jeg kan på papir, hvilket jeg tror er super sundt for mig. Jeg kan godt lide at have orden i ting, samtidig med, at jeg er kæmpe rode, så det er sådan en stor, altså det er sådan en blanding. Jeg er ikke særlig ordensmenneske, det kan godt være, at det er sådan. Men kunsten er også på dig en måde at få kaos ud af kroppen. Det er det. Ja. Det er min tredje lunge. Det, ja. Det var utrolig spændende, Cecilie. Tak fordi vi måtte komme ind i dit hjem og i dit atelier. Tak fordi I kom. Så og alt muligt held og lykke også med at måske at komme også til at leve fuldtid af kunsten. Det vil da være fedt. Håber vi. Ja. Ja, så vi håber, vi ser dig igen. Så vil vi sige tak for i aften. Og tak fordi I så med. Vi vender selvfølgelig tilbage med flere kunstnere, og vi skal nok også tilbage i studiet i Gudhjem igen, men foreløbig så nyder vi at være lidt ude i verden og møde kunstnerne, hvor de er. Så tak for i aften, og find os på Øens TV's hjemmeside eller på Facebook, Kunst på Øen. Tak for i aften.